What's up, guys? I dag skal vi spille It's Raining Worms, Admin Abuse igen. I kan se hernede i højre hjørne, 18:57, 3 minutter. Og ja, Jeg filmer nu. William han optøjer. Han hedder Willy Lord. Med W og 2 D'er til sidst. Og uden mellemrum. Men ja, 2 minutter nu. Next event, 2 minutter, det er Admin Abuse. Nu kan jeg lige spørge, har I gift her? Og jeg kommer ikke til at fortælle jer, hvad det går ud på. Det kan I se i min anden Admin Abuse til starten. Den er også god. Jeg sendte et billede af eller den der ser, der klarer ikke var nogen. Okay. Jeg sendte et billede af en uncommon, der gav 4.000 inde på Wormflix chatten inde på deres Discord. Og der var han der Milas, der. Altså, Okay. det er ikke flex. Men I kan se her, hvad det handler om. Ja. Så kan jeg lige pause videoen, for nu går jeg videre. Men Wormflix, hvad var det, du sagde? Nu er der en, der skriver. Milas gangster. Det er ikke et flex. Nu har du fjernet igen. Ja, det er godt. Ja. Nu skal jeg videre på det. Discord her. Der er lidt mange ting åben. Men det er lige meget. Oj. 1 minut. 1 minut. 1 minut. William, nu er det 30 sekunder. Hvad kan hun købe herinde? Hvor meget bil koster det? Okay, det var, jeg oprettet lige det sidste der. Nu kan jeg ikke trykke længere, fordi det der indstillinger og sådan. Lok 500 biler, det får jeg aldrig noget til. Jeg håber, I er med til det her app med Abuse, den dag det var. Eller er. Skyven. Ej, jeg gider ikke det der Skyven, men får aldrig noget godt ud af det. Den er der for permanent. Så kan man bare gå op og tage noget. Den der Sky Chest, men den er der for altid. Okay. Men det blev så startet. For den kan falde ned der. Nå, okay, det var ikke noget. Jeg skulle bare lige noget. Jeg ved ikke, hvad det var. Hvad skriver du inde på den chat? Hvad jeg skriver inde på chat, eller hvad? Man bare lige skrive. WA, nej. Ingen i dag har ikke været hjemme. Nu begynder det. Ups, jeg var på det forkerte. Det er herude. 2 gange log. Nu begynder det. Jeg vil trykke på. Nå. Jeg skal over på... What? Jeg fik en garden. Det er nyt, det der. Hvad? Ja, men kan jeg se den der... William, kan jeg se den der store drage over i enden? I enden, mener. Og hvad er det der lige? Det er mærkelige ting, der sker, synes jeg. Men lige, er det noget hvad er det med... noget? Er det sådan noget, hvad er det, der sker? Der, så kommer man derop. Nej. Jeg skal meget have den. Jeg håber, jeg kan nå det. Judex! 5 gange 6, 7. 5 gange 6, 7. Jeg skal tilbage nu. Jeg ved godt, det er 2026. Ja. Men det er det, jeg barn kan lide at spille. Jeg er et barn.
Jeg kan ikke lide Brainwash. Du er et barn, William. Så, Og jeg vil ikke sige, hvor gammel jeg er. Nej. Altså, du skal bare holde din kæft, bare. Ham der er Mila altså overhovedet. Livestreamer Judex. Nej, Judex livestreamer ikke. Det er en ski, man. Det tænder har aldrig livestreamer, men den der Stuart, der styrer på spillet, han sagde det vil være på næste fredag. Der er glitch. Jeg er stadig ikke så god til det her. Det der drage-event, det er bare lige, men det nytter ikke noget at komme derop. Der står top 3, der kommer op for rewards. Wow, Er der Underworld Glitchworm. Hold op, shiny. det var jo ingenting, det her. Åh, 58,3.000. Ja. Ja, da. Nå, ja. Jeg nåede lige at hoppe ned på en, og så. Hvad vil du? Galaxy Taco-orm. Jeg får godt nok gode ting lige nu, faktisk. Sikkert ikke så god. Invisible. Okay, det er invisible. Maybe first a spin. Hvorfor snakker de ikke dansk? De er jo danskere. Ja, det er alle, der spiller det, er jo danskere nærmest. Men der er jo nok også nogle englænder. Ja, 3 swimming pools. Det er faktisk brug for. 25 millioner coins. Det er Tre. ingenting. Hov, jeg glemmer helt at sætte det her på. Helt ned her. Wow. Yes. Når du er færdig med det der isolering af verden. Jeg optager. Vil du så med? Nej. Nå, Lisa. Det vil jeg bare sige. Hvad er det her? Det er noget invisible. Invisible nickness. Det er nok derfor, man ikke kan se det. Jeg optager ligesom. Hvem er Lukas? Hvad er det? Hvem er Lukas? Ja, wow. Jeg tror, at William L. synes, der er sådan lidt. Ja. You lost your mind. Hun er meget. Lok. Altså, det er jo ikke noget fedt, men det kan man få fra det der. Det kan man få Robux og spin. Wow, det var 32.000 svær. Den til bare ja tak til. Hvad var det for en? Jeg har haft en Underworld hej. Wow. Det er bare en mythic. Anything you want to the shop. Shit, jeg har meget luck. Der er lige spawnet 2 Godlys lige efter hinanden. Men jeg fik noget, der gav 13.000 i sekundet. Who likes basketball? It's cool. Wow. Hallo, det her er meget federe end sidste gang. Altså, igen. Ja. Nu er jeg tilbage igen. Min mor snakkede lidt til mig. Hvad fanden? Der var lige en orm hen, der ikke var her. Nej, der ikke var her. Jeg fik en zombieorm, der gav 12,8.000. Jackpot. Okay, hvad mener jeg med det? The body will respond. Coin jackpot. Hvad betyder det? 2 gange coins, hold da op. Det er hvad for. Hvad ingenting. Men de havde det mega her. William, prøv at se, hvad der røg ned af himlen for mig. Hvor er du? De spiller Tidal Wave. Ja. Og jeg fik en secret. William.
Det står med din base. Prøv at være... Altså, prøv at være fik. Det der. Den er stor. Vil du have den? Okay, jeg sender en request. Tak. Den er på en kæmpe. Jeg takker bare som sådan en ordentlig chunk lige i hånden. Men jeg følte den er godt. Det var en corgi. Jeg kunne bare ikke se den. Og... Og inde på, hvad var den hed? Der er chance for i dag at få sådan en her, nej, sådan en her Ancient Dragon, Unlimited. Hvis man har trykket på en speciel emoji inde på Discord, og så endgame og deltager. Og det hele gør jeg lige nu. Og der er sådan 60, der har trykket på emojien. Så jeg vil ved på, at der er cirka 45, der er trykket... Nej, der er 60, der trykker på emojien. Og 45, der gør det, man skal for. Der er en lille chance for den. Men der er kun 5, der kan. Og nu kan vi håbe, at jeg får dem. Og altså... hvad var det nu, det hed? Jeg har glemt det, var... Jo, vinderne får det at vide midt i admin-abusen, men det kommer sådan, men man får dem sådan lige efter eventet. Wow, nu ryster det hele. Ej, jeg gider ikke prøve på det der. Men får ikke noget godt af det. William. Det er rigtigt, du har prøvet at få det der... Ja, det kan kun 15 gange sluk. Ja. 15 gange også til 15. Okay, nej, det fortæller mig. 2 gange nok i 15 minutter, mener jeg. Nå, jeg mener lige 15 gange nok. Wow. Fordi der er 2 gange nok lige nu. Jeg ved ikke, jeg sender bare en Discord. Rapping. Hoppen en danser. Det kan jeg heller ikke finde ud af. Jeg regner med ting. Hvad fanden er det af dem? Fast coin. Altså, er der ikke noget billede af det der? Der er ikke noget billede af sådan nogle. Hold da kæft, man er hurtig. Hold da. Jamen, altså, har du set det nede i højre hjørne? Det er åbenbart en visible. Jeg tror, det er altså, er det også sandsynligt ved dig? Okay. Men jeg tror, det... Bro, jeg flyver. Jamen, altså, det er nok bare fordi, de ikke har lavet noget billede ved det eller sådan noget. Altså, jeg skal lige ære masala bajer og lide. Mor drikker bajer. Din mor drikker bajer, og det vil vi alle sammen. Nej, for helvede ikke Gubish igen. Nej, jeg gider ikke det der Gubish. Det fanger sjørene. Der var sådan en ting, der som ryger ned i så Gubish hurtigt. Men er det den her? Det er den her. Der er alt for mange af de her. Til at se, hvor Gubish er. Det er sådan en fisk. Jeg kan bare høre det. Den første, altså. Den første kling. Jeg ved bare, hvad for en sang det var. Den får 4 millioner i sekundet. Hvad er det for noget glitch? 4 millioner? I sekundet. Ja, okay, men jeg får 97,1 millioner i sekundet. Hvis ikke vidste, var der sådan en 6-7 boy herovre med et toilet. En blok. Okay. William. Tak. Ja. Har du set, hvis du går ind på shop, så er det allerførste, der dukker frem, det er den der Lucky Block. Den der krab, jeg kan ikke lige huske, hvad den hedder, som jeg har mange af. Den kan man få. Ja, og det er kun 3%. Jeg har 10 sekunder. Hold det op. Jeg føler bare, jeg har ret mange af de der, den her krakken.
Hold da kæft, der Squid kommer Worm mange just spawned. Se alle de her De der taco-orm. krabber. Nej, det er faktisk ikke crabworm mere. Nå, der var Jeg ellers kan der slog mig. Jeg har ikke engang set, det kun var taco-orm. Nej, det er fordi, så er det tacos for 10 sekunder. More bait. Hvor jeg har unlocket bait. Jeg ved bare ikke rigtig, hvad det gør. Hold da op. Hold da op, mand. Man får jo kun ting, man kan bruge. Men jeg måske skulle jeg sætte den lidt længere op. Godt nok mange ting, jeg ikke kan bruge her. Så nu har jeg... Wow, jeg har faktisk stadig mange ting over mit beløb. Jeg skal mere end... Jeg skal sådan op på 4.000. Okay, mig skal de over... Mig skal de over 9.800... Bare lige skrive. More coins, mere... More coins, more good. Der var tacoer. Ja, men... Og jeg har fået mere secrets. Og 2 flere secrets. 6 gange lock boost. Rainbow Worm. worm. Meget giver dem. Hvor er Så det? rainbow worm, det... Skibbity. Ja, kom nu. Hvad var det så? Ringe? Ej. Er det Der ikke? var... der var 4. 5 i stok. Jeg sætter dem efter bare lige. Eller nej, har jeg plads til at sætte flere? Hvor mange kan jeg sætte? Vent lige, jeg har fyldt. Nej, jeg har ikke. Nej, jeg har noget. Det var lige sjovt, der var tacos. More coins. Ja, mere coins. 8 plus coins. Ja, fedt nok. Du får double coins. Vent lige, hallo, jeg kan fylde hele min base med dem. Og kan I se nogle huller? Kan jeg ikke. Jeg kan fylde hele min base med dem. Jamen, jeg har fyldt hele min... Altså, nu behøver jeg ikke engang stå der, når der er nogen, der kommer. Hold op. De har været så gode ved os, at jeg får 9 millioner i sekundet nu. Men det er jo mange på jer, så. Nå, nej, men jeg burde også kun få sådan noget 60 millioner. Jeg får 97 millioner. Siger du kun? Det er et stærkt ord. Jeg laver bare det, der kan parkour, hvor jeg keder mig. Er det den der corgi worm? Bare den der corgi worm. Corgi. Get to the chest. Ja, jeg er på vej. Meget hurtigere uden umbrella. Jeg har lige startet det der Dragon Event nu, så det var nu Sky. Jeg bruger bare lightsaber. Jeg har ikke brug for umbrella. Sure. Det er Lucas Hasselblad. Lucas Hasselblad er ikke mere. Hvor er han egentlig? Hej Alfred. Hvor ned. Yes, man. Du får engang sådan nogle gode ting deroppe. Hvad? Eller? Jo, det gør man faktisk nogle gange. Jamen, så prøv. Hvis man har fucking dit held. Mit help. Ja, okay, før fik jeg en til 58.000. Det kan vi godt blive enige om. Det er noget, jeg har filmet. Det var lige der, jeg havde begyndt nærmest. Jeg grindede engang på Strongest Battleground. Jeg havde 5.000 kills. For fanden, vi kan. 5, 6, 5 gange 6, 7 catcher. 5 basketball. Nej, der er meget på. Jeg tager en B. Meget. Der var meget. Jeg tager det B, for jeg lige har fået kisten. Jeg har ikke råd til swimmingpools. Så er det så meget efter, jeg lige har fået kisten.
Den. Okay, 2 kan coins. Kom nu. Gammel knold. Hvad skal lige der med ham der? Gammel knold. He have a green eller he have a green head. Men det gør sådan equip best catchers. Der er så mange ting. Altså der er så mange ting, man ikke kan se hernede i højre hjørne. Jeg har ikke råd til swimming pool. Har du ikke? Nej. Hvor mange kroner koster den det? 5 bil. Har du ikke råd til swimming pool? Jeg går ned og køber det hele, efter jeg lige har fået den her. De overstacker. Hvad? Jeg bruger alle mine penge på det her. Men jeg kan lige så bare... Okay, det er nu. Hallo, kan du huske, da der stod, get to the chest? Skrev, jeg tror, der kommer noget godt nu. Balloon worm shiny. Ej, de er kun 21,8k. Altså, jeg tror bare, der kom noget mega godt, fordi at... må jeg ikke få det så? Get to the chest. Nej. Hallo, skynd dig at købe det der. Hvad for noget? Nå ja, husk nu. Fuck, der er ikke så lang tid tilbage. Just fireworm. Den er god. Wow. Der skal meget fireworm. Hvor fireworm. Hvor er mange gode ting der. Hackworm. Nå, så tingene bliver sådan. Altså det kan jo være alt fra den dårligste til den bedste hackworm. Hacked upside down. Den giver 12.000 i sekunder. Hvor meget giver den? Hvor Har du så lige give os noget luck, sådan jeg faktisk får det en anden, jeg ikke kan bruge. 4 gange luck. Er der lige nu? 4 gange luck. Men vi skal have mere luck. Det er sådan 8 gange. Hey, appen gave you. Please. Nu håber jeg, der er god luck i det der appen. Og bare lidt, men jeg placerer ikke dem, der man kunne placere, som jeg lige har købt mange af, fordi at jeg har fyldt hele min base. Den placerer jeg, når jeg mangler nogen. Hold op, du er rig, bro. Hvorfor mig dem der? Hvorfor står der kun for 4,8 millisekunder nu? Det ved jeg ikke. Før fik jeg jo 9 mil. 120,2 mil per 0 sekund. Okay, jeg tror, jeg er en fejl. 0. Ej, det er en fejl, det er en fejl. Der står 0 sekund med mig. Jamen, så er det en fejl. Så meget. Hvad er den der? Jeg kunne mere? Nej. Jeg var lyst til at lave sådan verdens største brud. Jeg har en bait. Men jeg ved, hvordan man får de der bait. Jeg håber virkelig, jeg får den her fucking... 62? Nej, Ancient Dragon. Okay, der. Klip sådan chaos. Yes. Hallo, før der sad vi med den bedste person til det at spille her inde i gamet, vores game weekend med lige nu. Ja, det er faktisk ikke den bedste mere. Prøv at se, når der folk der kommer ind, så er der faktisk... Hvor ligger han lige en gang, hvor der er en anden plads her? Nå, men han ligger i hvert fald 3. plads, der jeg tror, jeg sprunget over ham. Nå ja, han ligger 3. plads der. 3. Og her ligger han 20. kan jeg huske, eller 21. Ej, wow. Okay, han ligger der ikke engang. Ej. Og han er ikke i vores server, men det var han lige før. Lukas Astel, jeg har talt med ham, jeg ved ikke. Jeg skal spise lige om lidt. Så vil jeg tro, at du kan nå at optage det hele. Ja. Okay. Måske. Ja, vi kan håbe, at filmen kan nå at optage det hele. Det ved vi jo ikke, når vi sidder og filmer her. Gammel knold er bedre end mig. Gammel knold. Det er jo nok bare, fordi han sidder og spiller den her fra sine unge dage til sine gamle dage. Ej, okay. Unge dage. Okay, det er nogle dage.
Jeg tror, der sker for meget i de her events. 0 sekunder. Jeg får 122,3 millioner per 0 sekund. Det får jeg jo ikke. De spiller bare hele tiden under funk. Ja. Jeg tror godt, Julius kan lide funk. Eller Stuart. Han er producer Stuart. Stuart. Og hvor mange er det? Stuart. 6 gange lok. Stuart. Ikke Stuart. Men Stuart, ikke Stuart. Stuart, det er som kun... Stuart. Stuart. Det var den her, jeg fik, som var tom for stor. Ej, burde jeg komme ikke til at... Yeah. Let's go. Det kan I høre, det sagde hun bag, hun sagde hun bag, altså. Jo, det er roligt. Og spiller i Tidal Wave igen. Jeg vil godt lige sige, selvom det her er en halv for... William kalder det her en funk-sang, det ved jeg ikke. Nej, det her det er ikke funk. Nej, men det er en god sang, det her. Altså, den her, der er 30% for, at den eksploderer. Jeg seriøst håber på, at jeg gør det. Er du klar? Eller nej, jeg håber på, at den ikke gør, mener jeg. Yes, Er du dum? godt, den blev der. Kan du give mig den der gav 21.000 sik? Nej, fordi jeg kan faktisk godt... nej, kan jeg bruge den? Sneaky little bitch. Eller måste jeg give dem? Altså, der bliver spammet herinde. Men det gør der bare ikke. William ser også op i chatten, der står sådan 100, og så kigger man der, så er der bare ingen. Og jeg har fået en Celestial Fidget Spinner. Celestial? Jeg kan ikke bruge den til noget, men jeg har allerede haft den i Index. Er Fidget Spinneren Celestial? Ja. Vil du have den? No way. Vil du have den? Okay, men jeg kan alligevel heller ikke bruge den til noget. Hun er Gold Guard Worm. Jeg skal lige se, hvad jeg har fået. Ej, jeg tror lige, den sagde Judex Worm. Gold Guard Judex. Ja, det kunne være godt. Judex Gold Worm. Vent lige. Jeg nåede lige at se den der. Måtte jeg få den der? Ja. Hvordan får du sådan en god ting, bro? 5 gange trampoline. Jeg kan faktisk ikke engang bruge det til noget lige nu, på grund af, at jeg har... Nej, men det er da bedre end ingenting, fordi... Altså, William, sagde du ja eller ikke? Hvad mener du? Jeg har lige sagt... Hvad? Hvad mener du med så ja? Jeg har lige spurgt dig om en fidget. Har jeg ikke det? Har jeg ikke det? Jo. Jo, du sagde ikke ja. Jeg har den stadig. Eller havde jeg 2? Jeg havde 2. Men det er rigtigt, det kan godt være. Fordi jeg havde også en før. Jeg filmede det her, Nej. Ja, det er nok bare det. Jeg har nok bare fået nogen, så jeg kunne få dem. Jeg har ikke fået nogen. Har du ikke fået nogen gode? Nej, jeg fik ikke nogen fidget spinner. Har du ikke? Nej. Altså, vil du have min anden her? Jeg fik ikke nogen nu. Nej, jeg fik ikke nogen. Jeg går jo bare 2.000 hver, det er ingenting. Hvorfor står der, jeg har fået 15? Altså, men bare... Jeg har jo ikke... Okay, nå, William, vil du have den her? Ja, det her. W. Jeg gør du worm. Tøj den der. Store en. A big nap. That was community. Tag legendary. Den her er mega. Jeg klikker på den, så forsvandt den. Nå, mega her. Sjovt. Her. Okay. Hvad er det for en version af den? Vi kan lige få det med op. Altså. Det er gule tænder. Vil det være et remix? Ja. Måtte jeg få den der? Nej. Har jeg ikke allerede givet dig en? Nej. Lad os se. Lukke.
Nej, jeg gider ikke give den, William. Okay, William, vil du have den? Men har du ikke allerede lige fået en? Nej. Nå, du sagde, at du fik en. Nå, men her. Nej. Så. Sådan Så, der. tak. Yay. Ancient Cataclysmic. Ancient Hold da op, Cataclysm. den er god. 136.000 i sekundet. 272,4.000 i sekundet. Lige finde den her. Oj. Hvad sker der? Ja, den er god, man. Nu kan man så trykke den tilbage, fordi jeg trykker sådan mange Bro. gange. Så. Den er unstable. Og den er unstable. Nej, er den det? 5. Ej, igen. Den kan godt nok. Jeg skal lige have et... Hvad er det for en fucking Jeg skulle lige remix? have et screenshot af det, jeg er så rig. Hvad sker der her, bro? Okay, kan man ikke gøre den sådan? Jeg gør den stabilize. Vil du prøve at høre det? Det er noget af en remix af et Swinging Tacos. Ja. Det er fucking dårligt. Hallo, Hvad er det for en remix? Jeg Eksploderer har en din. shark uden, der ikke er en shark uden. Har du placeret din? Eller har du ikke sat den ned? Hvad? Eksploderede Ej, din? Bo, hvor er den? Nej, jeg har ikke sat noget ned endnu. Og jeg prøver bare at finde den. Mor Elok. Ej, han har skrevet det forkert. Han kom til at sætte et mellemrum. Eller? Mor Elok. Men hvad er det for en remix? Nej, det er noget en remix. 6 gange lock. Jeg fik lidt danskvand i øjet. Så du drikker dansvand. Ja. Her er de altså. Hvad fanden er det af dem? Der er den. Oh shit. Ej, hallo, Bo. Hvis den her eksploderer. Nej. Prøv at se den. Det er jo ikke et ord mere, Bo. Hvad er det? Må jeg se? Nej, det er 75%. Nej. Jeg gør det. Nej. Altså. Jamen, så må jeg prøve med den andre. Bro, du skulle stabilize den. Nå, det ved jeg ikke, hvordan man gør. Men nu, jeg har det nået til 88.000. Over i den der maskine. Der er helt den der fucking Dragon Event. Drag. Ja, altså man gider jo ikke have det der Dragon Event. Det kan ikke bruges til noget. Jeg går. Mine øjne. Ej, hvor sagde jeg på det? Kugleorm. Man skal det hele tiden, det der. Jeg har overhovedet ikke heldet med mig i dag. Så jeg også lige mistet sådan en Alt mil. eksploderer. Ja, alt eksploderer jo, som man til dig. Du blev for uheldig. Jeg er så fucking uheldig. Okay. Hvorfor er det altid de der taco waves, der får så mange mutations på, så det giver så meget? Ja, men de bare de der tacoerne er bare ikke altid så gode. Ja, men det er de ikke, når de ikke har nogen mutations på, men det er som om, de er sådan lavet til, at det er dem, der får mutations på sig. Og lidt vildt. Vildt Mathilde. Men hvis den der drage der, hvis jeg får, når den er fucking unstable, så crasher jeg out. Ja, og på er sådan bare sådan, så 99% for, at den eksploderer. Altså, hold kæft, altså... Men hvad er det, du mener med unstable, den? Men altså, nogle gange så bliver den sådan unstable. Ja, det ved jeg godt, hvor der, så er der det der... Den der lille Der er bitte sådan en chance. maskine. Der er sådan en maskine, hvor man kan gøre den et eller andet stabilized. Og jeg ved ikke, om det gør sådan, at den ikke er så... sådan, at den ikke har 75% chance. Og den bare gør sådan 30 eller sådan. Ja.
Get the chest. Jamen så... Hvad er det for en han lige har chest? Det er sky chest. Bro, jeg skulle lige til at slå ham der gammel knot, men så faldt han ned. Bro. 6-7. 6-7. Nej, det var... Åh, så falder jeg. Kæft, den var lang ned. Hvad laver du op for det der bjerg? Nej, hallo. Hvor lang tid går der egentlig til, at den er åben? Hvordan, 1 minut og 25 sekunder. Hvordan får man lige det der level 1? Og ved at gøre en masse. Spillet. Tror jeg ved ikke, hvordan jeg kom i det. Jeg har lige lavet en voldsom våd prutterut. En voldsom båd pruttelut. Det er sådan en, jeg er ved at lave, og så meget jeg griner. En voldsom... Jeg er ved at pisse med. En voldsom... Nogle gange, når jeg griner, så... En voldsom båd pruttelut. Prutterut. Pruttelut, der kommer også noget ned der. Prutterut. Nej! William, var det dig, der skulle mig ud over? Nej, jo. Prutterut. Og det var en voldsom prutterut. What? Du rører højt op. Hvor er du? Hvor er du på? Wow, det ved jeg ikke. 15 sekunder. Hvor rører du hen? Er du oppe i himlen? Nej, jeg er nede. Jeg får chesten. Astronautorm. Shiny. Hvor meget giver den? Jeg ved ikke. 1,7 sekunder. Altså, hvorfor er det, skriver så meget? Get to the chat, og så får man bare ikke noget godt. Det er ligesom det, jeg fik før. 20. 23, jeg kan knap nok bruge det. 23,23. Howie. Hov. Åh, jeg har fået en kratten. Hvad er det der for noget? Jeg er verdens hurtigste spammer. Nej, det er jeg ikke. Mit højeste er kun 15 fps. Okay. Hvor der sker for meget i det her, men jeg kan ikke sætte den ned, den her. Hvad gør crap overhovedet? Det giver mutation. Det er som alt andet, det er bare meget sjældent. Der står bare, den giver noget hele tiden. Slime pick. En slime pick. Ja, så er det slime pick, der ikke. Slime pick. Galaxy, det har jeg ikke råd til. 13 timer siden. Min. Nej, Bowlen Galaxy. Ej, så er jeg lige præcis ikke råd om. Det er kun én. Jeg har en masse swimmingpools. Hvor vil du hen med min? Hvad? Hvor vil du hen med min? Nå, det er derfor, jeg ikke kunne sætte den ned. Ej, jeg er dum. Nå, men ja, der er fyldt herover. Alfred, ved en af mine videoer fik jeg 800 visninger. Ja, det var selvfølgelig en short. Det man doomscroller bare, så scroller man bare nedover. Doomscroller. En kæmpe drage over min base. Der er en kæmpe drag over alt, Alfred. Hold da kæft, den. Hold op, der ryger mange orm ned. Nej, men altså, kan du ikke se, hvad er det for en af dem her? Hold da op. En plus. Det er lige de orm.
Se lige de orme. 20,8.000. En er sgu med orme. Nu kan man håbe ham der, Lukas har fået, altså, han har talt med ham, der er den mega gode. Han har fået den der til 2 millioner, han krævede så meget, kan du huske det? Ja. Det må vi da håbe. – 99 plastic buckets! Spam-clicking. Jeg skal ikke spam. Jeg spammer lige nu. What a wish! Plastic bucket! Jeg holder mit combo. Nu kan der ikke engang komme nogen diamond bucket i stok. Bro, hvor var teksten så stor? Shit, der kommer mange orme. Hack. Shit, der kommer mange. Jeg kan jo ikke se alle de secrets orm, jeg får. En spider-orm. No way. Nej, den electric unstable plug, jeg fik, det var en kugleorm. Det var så dumt. Det var en kugleorm. Det var en sej orm. Ja, det må man da sige. Nej. Nå. Nej. Nå, ja. Undskyld, hvis alle står i baggrunden. Det er fordi min lillebror Emil på 3 år, han prøver at sove. Hold og vent. 2 sek. Langorm. Hold og vent. Der kommer lige midt. I kan lige se her. Det er trist for ham, mand. What? Det lyder som om Alfreds lillebror sang den her sang. Der er alle her lige nu. Det er sådan, Undskyld, jeg lige var væk. Hvad? Det lyder som om din lillebror sang den der, den er Nej, det er fordi min lillebror, han har fået sat sådan en mega stram ting på sin finger, han kan ikke få den af. Og så før der råbte den Alfred, så var jeg jo ligesom i gang med at filme, så jeg kunne ikke, så hørte jeg, han begyndte at græde, men undskyld lige, det tog lidt tid, men det lyder som om en sang, den er sang. Den er Nå, det er hurtigt på det her. 00 cheese square, der got struck. Det er dig, William. Jeg vil sygt godt have den her drage. Det er bare ikke sikkert, at jeg får den. Ja. Glitch-orm. Okay, ja. Sæt ned. Wish, wash. Sæt ned. Nak, du. Ja, nu er der fuck igen. Altså, jeg tror ikke, vi når på den her drag der, fordi alle på den her fortalte, hvem vinderne var. Det tror jeg ikke. 8 gange luck. Go. Han siger go. Hvorfor kan Go. Squeeze. Shadow worm. Jeg fik en frozen shark worm. Den giver 22.000. En shadow, den jeg fik gav som 3,6k. Hvad har jeg endda fået her? God. Det er dårligt at få unstable, på grund af, så er der chance for, at den eksploderer, når man sætter den ned. Og det ved jeg ikke hvorfor, på grund af, at det bare Okay, kom så. Yes, jeg fik den sgu da. Nej. Godt. Hvad var det? Jeg fik sådan en til 47.000. Og den var unstable og rainbow. Det var sådan en gamer worm, der var unstable og rainbow. Men jeg fik den. Gamer worm. Nu står de der. Gamer orm. Hedder den. 3. Nej, 5. Gaming orm. 8 gange luck.
Nå, jeg skal sgu spise, bro. Og jeg kan lige alle tømmerler. Nej, hvad træls. Jeg pauser bare. Skal jeg sige det? Nå ja, okay. Så ja. William man pauser sin video, så at vi lige kan... Vi skal ud og spise. Ja. Men vent, det ligner det er ved at stoppe nu. Det ligner det er ved at stoppe. Eller er det bare mig? Ej, jeg håber ikke det er allerede stoppet. Men det tror jeg. Ej, Bo. Hvis det er ved at... Hvor jeg håber ikke det er ved at stoppe. Godt, jo. Ja, kan I ikke finde ud af at stå pause? Så ja, det bliver det. Hej. Ja, nu ser vi hej til Williams video. Jeg skal ud og spise, så. Ja, han skal ud og spise. Wow. Hvis de er heldige, og der er 3 personer. Nå, man får alt Altså, er det ved at slutte nu? Nej, så kan vi vælge nu, så det er ikke slut. Nej. Jeg kan bruge til noget, den der. Jeg ved ikke, om jeg tog den. Nu kommer der... Hvad er det for noget for en event? Underwater event. Fuck, min evne til at være fuld. Og jeg skal faktisk også slette en masse. Og nej, jeg håber, jeg kan nå at slette dem her. Ej, den er måske ikke slet. Alfred, Hvad? har de givet det der ud? Næh, ja, det ved jeg ikke. Jeg tager min headset på fuld lyd, så jeg lige kan høre. Okay. Gruppens er kommet. Ding. Ja, så er der bare lige Let der. Hvad med Gruppens? Gubish. Og der er der 3 minutter mere. Wow. Der er Filmer du bjerge. stadig? Hvad? Ja, jeg filmer stadig. Ej, så er min inventar er fuld igen. Ja. Den ved så. Den med mit køkken, så. Det var lige se det. Bippet. Hvorfor går du stadig, den er fuld? Men inventar er altså ikke fuld mere. Høj. Ja, vi spiser herude. Jeg kommer bare lidt her. Jamen, hvad er A group is sitting on you on one of your cactus. William står lige ved mig. Everybody was kung fu fighting.
Mega, den er simpelthen. Det er da godt. Deep effect. Så fik jeg lige meget mindre, fordi jeg lige trykker på det der keep effect. Jeg ved, hvornår at... Gammel knold. Hedder ham der sikkert. Altså, er der snart nogen, der får den der... Er der nogen, der får... den der vilde ord, man kunne få? Nogen... der har fået... den der... Dragon... Wow. Så må vi høre nogen, der svarer. Jungle Worm. Jungle Worm. Hvad jeg hader det der goobish noget. Og der er nogen, der har svaret. Wow. Der er Jeg fik lige en god ting. Hallo, der er en, der har fået den. Den der gode ting, man kunne få. Jeg tror, de er blevet givet ud. Vi har bare ikke fået nogen af dem. Ah, pis. Jeg vidste også godt, jeg ikke vil få nogen af dem, altså. Wimflex, jeg ser ham. William, du har simpelthen sat det billede som... Jeg kigger lige på Discorden. Der må være nu. Hvor er der nogen, der siger... Jamen altså inde på gruppen. Discord-gruppen. Ja, hvilken channel? Den allerførste. Altså bare generelt? Ja. Må jeg se den? Jeg kan bare se, at du skriver. Inde på ja, hun siger okay. Hun skriver igen. Ja, så må hun bare gøre det herinde. Fedt. Wimflex. Oh my god, han bare. Der er lidt SS. Hvad betyder det? Nå, screenshot. Okay. Har hun ikke taget et screenshot af den? Altså det første jeg vil gøre, det er at tage et screenshot, hvis jeg fik det nu. Kom nu, Halle, jeg slukker den her video lige bagefter, jeg har lige set den. Det kan være, den er kommet herned. Hvor lang tid kan det tage? Altså, hvor lang tid kan det tage at tage et screenshot? Men lad os se, hvor mange der nåede at trykke på den. 61 nåede at trykke på den. Jeg stemte på Wimflex. Hvad? Det er jo ikke den der drage. Det er ikke den der dragebog. Han har sendt et billede. Nej, men han har sendt et billede, men det ikke... Men altså,
Det er bare en den anden orm. Men hvor er den? OMG, vand giveaway. Mr. Mikkel og Hvor Tine. sendte han det? Hey, inde på Wormflix. Det har du ikke. Det er ikke raven. Hvor sender du den på? Inde på Wormflix. Raven. Prøv at skrive ned i kommentarfeltet. Kalder I det der en drage? Kalder I det der en drage? Den der store taco, det er ikke en drage. Det vil jeg også sige. Jeg er gået og spise mad. Ja. En gang server. 8 gange lock. Hvor langt skal det være der i? Så er den der. Den kom der ikke. Hvor er den? Var det den her, der var kæmpe? Ja, ej, den var ikke kæmpe. Hvor der er 99 beskeder, der er blevet skrevet. Fedt nyt. Nå, men guys, så må jeg vist sige farvel. Bye bye. Eller no. Husk at se mine andre videoer. Bye bye guys, og håber I var med til ventet. Hej hej. Og ellers, hvis I kender spillet, det hedder It's Raining Worms, og det er rigtig godt. Det lavede Julix, en dansker, men vi ses.